Som bekendt så skete der i morges omkring kl. 03.20 2 eksplosioner ude ved den israelske ambassade. Det er vores foreløbige vurdering, at det skyldes 2 håndgranater. Vi har siden kl. 03.20 gennemført omfattende gerningsstedsundersøgelser, også i et ret stort område derude, og vi har sikret en del spor for området. Ret kort tid efter gerningstidspunktet, der foretog vi anholdelse, ikke ret langt fra gerningsstedet, af en yngre svensk mand. Den videre efterforskning har så ført til, at vi omkring middag anholdte yderligere 2 yngre svenske mænd i et tog på Hovedbanegården. I den forbindelse var det nødvendigt for os at standse togtrafikken til og fra hovedbanen. Det har selvfølgelig medført ulempe for en hel masse rejsende, og det beklager vi, men det var nødvendigt for at gennemføre den pågribelse. I forhold til målet for sprængningerne i nat, så kan vi ikke med sikkerhed sige, om ambassaden har eller ikke har været målet for de sprængninger. Det er stadigvæk en del af vores efterforskning og vores undersøgelser at afdække motivet. Det er også en del af vores efterforskning at undersøge, om de her gerningsmænd har handlet alene, på bestilling eller sammen med andre.